Jamen, jeg arbejder i Helsingør, og det gør jeg egentlig, fordi at jeg godt kan lide at arbejde med unge mennesker, og også med deres familier og venner. Og synes, det er spændende at se, hvordan jeg kan hjælpe dem med alle de ressourcer og gå på mod, som de har. For det synes jeg er noget af det, som jeg ser hernede i mit arbejde, at de unge og forældre og venner, der kommer hernede, de faktisk gerne vil nogle forandringer, når de kommer herned. Og det kan jeg rigtig godt lide at prøve at hjælpe dem med. Og så synes jeg, vi har et spændende sted og et godt sted at være. Og jeg synes, der er en masse liv hernede, når huset er fyldt med unge mennesker, der kommer hernede. Og det giver sådan et dejligt liv og et godt udgangspunkt, når man gerne vil forandre på nogle ting, og der er en god stemning i huset.